Her har vi nitrogenkredsløbet. Vi kan se i vores atmosfære, der er nitrogen bundet sammen 2 og 2, altså N2. De har en meget stærk binding, en skribbelbinding. Så derfor er det meget svært at udvinde nitrogen. Der er nogle forskellige måder, vi kan udvinde det her nitrogen på. Den ene måde, det er ved hjælp af en industriel indfiksering, hvor man på fabrikker kan skille den her binding ad og putte det nitrogen i gødning, så vi får NPK-gødning. Og der vil være bundet som ammonium eller som nitrat. Den anden måde, vi kan udvinde nitrogen på, det er ved hjælp af bælgplanten, som vi ser herovre. Den lever i symbiose med nogle bakterier, og de her bakterier, de er i stand til at nedbryde den her trippelbinding, der er i atmosfærens N2. Bakterierne giver nitrogen videre til planten, mens planten ved hjælp af fotosyntese danner sukker, som bakterien lever af, og sådan får de begge to noget godt ud af samarbejdet. Og nu er vores nitrogen sådan set i kredsløb. Vi kan se, at den nitrogen, vi udvandt fra fabrikken, den kommer ud her til afgrøderne og bliver optaget af planterne. Og de planter, de ender så med at dø på et tidspunkt, og derefter vil blive til organisk materiale. Nogle planter bliver spist af mennesker, vi optager nitrogen i kroppen, og noget kommer ud igen som afføring og kommer ud i spildevandet. Nogle afgrøder bliver til foder, som bliver spist af dyr, og det vil så blive optaget af dyrene eller komme ud igen som afføring, og så dermed ind i en gyldetank. Og her i gyldetanken, der kan vi se, at ammoniak det fordamper fra gylden her, og det kommer op i skyerne og kommer op i atmosfæren igen. Og her i skyerne, der kan det dannes salpetersyre ud fra, når H2O og ammoniak det reagerer med hinanden. Det samme der sker herovre, hvor vi kan se i gødningen her, der sker noget fordampning, og det gør så også i reaktion med H2O og i atmosfæren, som bliver til den her syre. Og det er ikke godt for naturen, at der kommer syre ned. Det er også derfor, at mange landmænd er begyndt at sætte et lille tag på deres gyldetank, for at undgå, at den her fordampning skal ske. Der kan også ske andre ting ved den her fordampning. For eksempel kan det her ammoniak fordampe over på hustage, og derfor vil det komme en stor vækst i for eksempel alger på taget, og det er jo noget, man helst vil undgå. Så nu går vi lige tilbage til det organiske materiale. Vi kan se, at planter de ender som organisk materiale, når de dør, og det gør dyr også. Og de planter, vi så bælgplanterne, som har optaget nitrogen gennem de bakterier, de lever i symbiose med, de ender også som organisk materiale. Det er alt sammen herovre. Og organisk materiale, det vil så blive nedbrudt af bakterier. De vil bruge CHO som del af deres respiration, og til overs der vil det være nitrogen og fosfat. Men nu er det lige nitrogen, vi kigger på. Der vil så ske en ammonifikation, som nogle bakterier. Ja, det er så det, som bakterierne de gør nu her, hvor nitrogen bliver udvundet fra det organiske materiale og bliver til ammonium. Efter at nitrogen er bundet som ammonium, så vil ske nitrifikation, hvor nogle bakterier først vil omdanne ammonium til nitrit, og derefter vil omdanne nitrit til nitrat. Og alt det sker under aerobe forhold. Hvis der nu så for eksempel er oversvømmelse, så vil det jo være anaerobe forhold. Og der vil der ske denitrifikation, fordi at nogle anaerobe bakterier, de vil gå i gang med at arbejde med det her nitrat. Den måde de her bakterier får ild på, den minder egentlig lidt om planternes fotosyntese. Men forskellen er bare, at i stedet for at få energi fra solen, så får de energi fra bindingen i nitrat. Og når de så har udvundet energi fra den her binding, så vil der komme frit nitrogen, som kommer tilbage i atmosfæren, og vil binde sig sammen i N2 igen, så er vi tilbage, hvor vi startede. Det kan derfor en gang imellem være en fordel for landmanden, at hvis deres
hvis jeres mark bliver oversvømmet, fordi at der så vil være anaerobe forhold, og der vil de her bakterier gå i gang med at lave denitrifikation. Og det er jo en fordel, hvis der er for meget nitrat på marken. Konsekvensen af for meget nitrat på marken, det er, at noget af nitraten vil blive skyllet ud i grundvandet og kan forårsage iltsvind i søer eller fjorde. Det var så nitrogenkredsløbet. Jeg håber, det var lærerigt.